Gør den nu? Ja, den kører nu. Okay. Nice, Talon, Ironman 2013. Det bliver Mølleren, nummer 1. Jonas, nummer 2. Så har vi Visum på 3. pladsen. Så har vi Benson på 4. pladsen. Og Husen desværre på sidste plads. Jeg er ked af det, champ, men det er mit bud. Okay. Jeg har Jonas nummer 1. Så har jeg Thomas nummer 2. Så har jeg Visum nummer 3. Og så har jeg... Hvad var der med over Husen? Så var der Benson. Nå ja, Peter selvfølgelig. Peter bliver nummer 4. Og desværre Husen. Det bliver sidste. Og vi skal lige have med. Hvad dato er det i dag? Nå ja, det er selve løbet, har vi fået at vide, er på den 23. Og datoen i dag, den siger den 11. juni. 11. juni, så det er altså det er 2 uger før, at vi lige spår resultatet. Ja. Lad os se, hvad du får ret. Sidste Sidste plads er der, hvis ikke nogen tvivl om.